Nogle gode spillere! Hold da på! Godt kommet, Marco! Hold fast, Kalle! Det blev filmet, det blev filmet, hvor du fejlede. Godt kommet, Marco! Hold fast, Kalle! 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 Hvor du fejlede. Hvad kan det skulle lige være en selv, jo. Det var så sjovt ud, man kan ikke lade være, men respekt. Det går da herud. Er du okay, dommer? Dommer! Okay? Ej, noget vand, Tommer, eller? Giv ham noget vand! Giv dommeren noget vand! Jeg tror ikke, vi har noget vand med. Så er noget vand her, for du ikke spille dommeren og skære. Han har noget til. Det skal det ikke tid til. Måske bunger han for det. Ikke sjovt, mand. Thijs. Står lige væk. Sygeplejerske her. Nej, hvad snakker jeg om? Det er noget. Respekt, hammerlov. Gå ud på banen, mand.